din hånd. Ej, det er godt. Hallo, er det ikke på kanal 4, at Gustav... Thomas! Jeg går ud. Nej, Hallo, kan man ikke gå ud og løbe med sin tops, så jeg kan? Hvad? Jeg kan gå ud og løbe med sin tops, så bliver det godt. Jeg skal høste. Hvad skal du? Det er bedre tv. Okay. Det ved jeg ikke, jeg var bare bange for, at det var noget. I skal se. Ej, nu skal jeg se lidt, så jeg kan stå på udebane. Og det vil jeg også have, man. Ej, men jeg ved ikke, hvordan man gør det. Jo. Jeg går ud og løber min tops. Den lugter sur, hvis den skal Jeg lufter min tops. slet ikke under det. Jeg bor med hende. Så slår den væk. Jo, ellers så tager vi andre heller ikke ud af døren. Hvordan kan vi ikke mad? Ja. Jeg ved godt, den er på siden lige nu. Så send den til Drop & Shop og få penge til at shoppe noget. Jeg kan smække lige på Facebook. Hvad? På Facebook. Det har vi også tænkt os. Jeg slider helt fint, så vi får overførsel på computer. Vent lige lidt. Der er ikke her, der noget tryk. Der kommer den nu. Michelle, det kommer nu. Udebane. Så spiser Michelle toast.